Det her Insta... selvfølgelig. Og jeg rammer ikke munden. Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Hej alle sammen. Som I kan se, så er vi i gang med at holde formen lige her i Thailand. Og Moritzen, hvad er du i gang med? Jeg er i gang med en intervalløb, som Sangeberg har sagt, vi skulle lave igennem her. Så jeg er på min tredje tur på ferien. Og hvor mange skal du lave? Det er den sidste, inden jeg har taget til Danmark. Okay. Så går vi lidt herover til Mathias Hebo, som laver nogle lunges, skal jeg se. Ja. Er det en del af styrkeprogrammet? Ja, det er jeg på min måde nu. Når jeg er lige to mere, så er det. Og Peter, holder formen ved lige på crossfingeren? Det er intervaller, en løber, der kalder. Ja. Så det ser også hårdt ud. Selv, der er jo ikke noget aircon herinde. 31 grader. Ja. Så skal du også lave det selv. Jeg skal lave den opstemmer, som er en del af vores styrkeprogram. Ej, det ser godt ud, det der. Så trækker jeg vejen ned for fitness. Så kan jeg se ham derovre. Det ser rigtig godt ud. Hej. Merry Christmas.